På fredag den 20. marts holder jeg sammen med nogle eksperter et webinar om distanceledelse. Coronasituationen i Danmark bringer mange nye udfordringer med sig, og mange medarbejdere er blandt andet blevet bedt om at arbejde hjemmefra. Det betyder, at mange ledere over natten er blevet distanceledere, og pludselig står med den opgave at skulle lykkes med at skabe samlingskraft og motivation, men på distancen. På vores webinar vil vi gerne give jer en række konkrete værktøjer og indsigt i den opgave, det nu er at lede på distancen. Målet er, at du som distanceleder både kan skabe sammenhængskraft i din enhed, men også sikre, at vi kommer i mål med resultater og lykkes med den kerneopgave, vi hver især har. Vi tilbyder også et længerevarende online kursus, hvor vi går i dybden med din rolle som forandringsleder, klæder dig på med de helt konkrete værktøjer og transitionspunkter. Hvad skal jeg kunne både mere af og bedre for at kunne lykkes i opgaven? Og det kommer i næste uge. Jeg glæder mig til at se jer og håber, vi får nogle spændende og gode drøftelser.